Nissan Skyline R33 GTR i venstre bane. I højre bane Kasper Christiansen i den gamle Opel Kadett C Caravan. Kasper Christiansen i Opel Kadett, den plejer at være rigtig, rigtig hurtig. Han har i hvert fald fået smidt nogle brede sutter på bagtil. Han får rigtig varmet stækken op på den gamle stationcar. Man må håbe, køderen han sidder inde i furet. Så den klistret godt op bagruden, for om lidt så kommer det til at gå rigtig, rigtig stærkt. Ja, der er givet start. Han kommer over bedste start. I Kadetten. Jeg tror, jeg skal ud og røvle Kasper Christensen, Christian Kobbelgaard i Skyline. Han kommer foran, og han kommer ind i tiden 12.10 til Christian Kobbelgaard i Skyline, og den er ført til salg. Kasper Christiansen 13.71 i den gamle Kadett C.